Hej derude. Jeg står og velkommen til live fra Aarhus Universitetspark. Jeg står herude i kanten af Universitetsparken og bliver simpelthen lige nødt til at dele med jer, hvad jeg ser her, fordi det kan man altså nærmest ikke nyde alene. Det kan man godt, men det er sgu dejligt at dele. Først vil jeg lige vise jer et kig. Man kan lige, hvis jeg vender skærmen om her, så kan man altså lige se derovre bag bilen, der har vi, det er godt nok svært at se, men der har vi altså en del af Aarhus Universitetspark, en græsplæne, og det er egentlig det, som Universitetsparken den er mest af. Men nu skal vi altså lige se, hvad der kan ske, når man får lov til at give plads til lidt mere liv, og hvad det kan gøre. Og det er altså underskønt, og nu skal jeg også nok selv få lov til at se det. Det skal lige siges, at området, jeg står på lige nu, det er noget, vi kalder fuld flor. Et lille hjørne af Universitetsparken, vi har fået lov til at grave lidt græs væk og så nogle blomster ud. Og det her, det er altså bare, ja, det var lidt sent sidste år, vi fik sået dem ud. Og det her, det er altså, hvad man ret hurtigt kan opnå. Og det bliver spændende at følge årene frem, hvad det kan blive til. Forhåbentlig så kommer det til at ske mange flere steder i Universitetsparken. Men without further ado, så skal jeg altså lige have lov til at se her engang. Prøv lige at se, hvor mange blomster der er. Og det, altså, nu er det godt nok lidt svært at se, fordi der er skygge, men det fortsætter hele vejen op af her op til, ja, man kan måske se, der er et skilt op i enden. Det kan man ikke. Lidt længere end den brede bus, der er der, så lige lidt længere, der fortsætter hele det her blomsterflor af uanede mængder af blomster. Ja. Og nu er blomsterne jo skønne i sig selv også. Det skal ikke komme som nogen hemmelighed for folk, eller det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg er rigtig glad for bier. Og når der er mange blomster, så er det jo, at der er en tendens til, at der kommer rigtig mange bier. Og nu skal vi se, om vi kan finde nogle af dem. Og der har vi faktisk hernede, har vi en lille bladskærbi, der nyder godt af den her kællingetand. Og se, om vi kan fange den en gang her, så I kan se tættere på. Så fik vi den. Lige et øjeblik. Jeg har den lige i hånden en gang her. Okay. Ja, den kunne godt stikke lidt. Vi tager en ny. Den slår væk igen. Der flyver hannen. Den er nok mere medgørlig. Skal vi prøve at se her. Og det er altså sådan, at jeg fortryder lidt nu, fordi at der er altså både en masse humlebier her. Der er både agerhumle og stenhumle og havehumle og hushumle og nogle jordhumler. Så er der altså også en masse andre bier. De her bladskærbier, og der er små smalbier, og der er mæskebier. Og nogle af dem er altså lidt svære, og der silkebier er der også, vægsilkebi. Nogle af dem er altså lidt svære lige at fange med nallerne. Og derfor ville jeg jo gerne have haft et net med. Se, der er også en lille honningbi. Dem er der heldigvis ikke overordentligt mange af lige her. Så det var meget dejligt, der er også lidt andet. Og her har vi en stenhumle, her arbejder. Og jeg har også lige set min første stenhumle hanner i dag. De var også lige her. Lugter så dejligt, gør de. Og jeg går lige ned til den her kællingetand, fordi at lige før der sværmer der altså rundt med blå murbi her også. Der sidder den faktisk. Der. Kan I se den? Flyver rundt der midt i det hele. Ej, den er dejlig, hva'? Flår den væk igen. Flyver rundt og undersøger mig. Jeg tænker, hvad fanden er det nu for noget, der kommer der? Ej, og en humlebi, en havehumle, der er lige her. Og det er altså... Jeg kan selvfølgelig ikke beskrive, hvor glad jeg er for at kunne gå her i Universitetsparken. Og så bare lige gå herover, tage et lille afbræk. Der er en agerhumle. Tage et lille afbræk, og så er det altså bare fyldt med blomster og bier. Og der var en guldflue også, den gad ikke være med i udsendelsen. Ja. Skal vi bare en tak til Aarhus Universitet for det her lille område, og så håber jeg, at der kommer mange flere
Så prøv lige at se, jeg ved ikke om det er så tydeligt at se alle de dagpragtstjerner. Ja. Der var silkebien. Hvis vi lige kan få den med, den gemmer sig lige under blomsten der. Se om den kommer ud igen. Titter lige lidt frem. Der har vi en silkebi. Og der kom havehumlen igen. Og der flyver altså en hel masse af de her almindelige træboende bladskærbi rundt. Hanner flyver rundt og eftersøger hunder, som de gerne vil parre sig med. Og de kan altså godt være lidt grovere for nogle af de andre bier. Angriber selv humlebier for at få dem til at fjerne sig krapyler. Det er godt nok lidt svært at have med at gøre her med en hånd. Men nu skal I næsten lige få lov til at se en gang. Prøv at se her. Det er det, vi kan fokusere på den. Der har vi en lille murbi. En lille blå murbi. Ja, den skulle jo gerne have sorte pollen. Eller en sort pollenkurve. Det er lidt svært at se med alt det her hvide pollen. Men der var hun igen. De flyver altså rundt i mængder her på de her kællingetand. Almindelige kællingetand. Forhåbentlig så kommer vi også snart til at kunne se hannen. Den flotte gyldne han her på området. Nu forsvandt hun der. Jeg blev lige distraheret en gang. Det sker jo. Ja, skal vi lade hende flyve igen? Kan vi se. Ja, en gang. Hun faldt der hele ned. Så fløj hun væk. Ja. Det er altså lidt dejligt også lidt inde i byen. Og det var egentlig bare lige det, jeg ville vise jer. Det kunne jeg simpelthen ikke bære lige alene nu. Det skulle lige ud. Så nu fik I den med også. Så nu er jeg tilbage og snuse lidt til bier. Kan I have det godt derude?